Hej, jeg hedder Eva. Jeg bor i København sammen med min mand, min hund og min datter. Jeg var 17 år gammel, da jeg begyndte at gå med kontaktlinser for synoptik. Men i de seneste par år er jeg begyndt at lægge mærke til, at mit syn ikke er helt perfekt længere. For eksempel har jeg svært ved at læse sms'er. Jeg har fået at vide, at det her er en naturlig forandring i mine øjne i takt med, at jeg bliver ældre. Mine nye kontaktlinser er flerstyrke kontaktlinser. Nu kan jeg se skarpt, tæt på, samtidig med at jeg kan se godt på lang afstand. One Day Acuvue Moist Multifocal er virkelig fantastiske.